Godt. Hej alle sammen. Jeg skal lige starte med at høre, om man kan se mit slide, eller man ser min Teams oversigt. Hvis der er en, der lige er sød og skrive i chatten. Jeg kan godt se dit slide i hvert fald lidt. Super. Tak. Det ser godt ud. Det er godt. Så er vi lige ved at være der. I mellemtiden, så kan man jo eventuelt lige skrive, hvor man sidder henne, eller noget andet. Small talk i chatten. Og ellers så går vi stille og roligt i gang med et minuts penge. Ja, det lykkedes det alligevel. Lidt rundt på den. Men det er jo rigtig dejligt også at se, at der har været rimelig stor interesse for dagens oplæg. Så det er vi jo rigtig spændt på at høre, hvad vi skal lære i dag. Jeg får lige at vide, om jeg kan skrue lidt op for lyden. Eller skal jeg tale lidt højere, eller sådan. Ja. Så klokken 7, og nu plejer det at være sådan, at folk de begynder, dem der ikke allerede er her, der drysser nok lidt ind over det næste minuts penge. Så vil jeg lige starte med at sige et par ord om Dansk Zoologisk Selskab. Og først byde velkommen. Jeg skal sige, at vi optager eventet, eller jeg tror, vi optager eventet. Det er et nyt system. Så vi må lige se, om det bliver til noget, men det betyder jo, at hvis man vil gøre sig selv anonym, så kan man omdøbe sig selv i navnet der. Så foregår det som regel sådan, at vi gemmer spørgsmålene til sidst. Så enten skriv ned i Q&A eller i chatten, så samler vi op på det til sidst, eller noterer det ned for dig selv. Jeg tror bare, vi triller stille og roligt videre. Planen er, at jeg bruger lige 5 minutter til at fortælle om Dansk Zoologisk Selskab. Så har vi sådan rundt regnet 30 minutter til oplæg, og så 15 minutter til spørgsmål. Nogle gange så kører vi på med spørgsmålene, hvis der er mange spørgsmål, og så kan man bare droppe af, når man ikke vil hænge på mere. Aftenens foredrag, det er en del af en serie, som vi har startet faktisk op under corona. Og vi har efterhånden haft en lang række spændende taler. En del om aktiviteter rundt om i verden, men også noget om, hvad der foregår herhjemme. Fordi det er også blevet kommet mere på agendaen og fået mere opmærksomhed, end det har gjort over tid. Lige kort om Dansk Zoologisk Selskab. Vi blev etableret i 2004, og det betyder, at i år er det 20 år siden. Og det var tænkt som en platform for at kunne forankre nogle danske conservation-projekter rundt om i verden. Og vi ville primært fokusere på de områder, hvor der er størst pres på dyrenes levesteder. Men de senere år har vi faktisk også beskæftiget os lidt mere også med dansk natur. De fleste medlemmer er biologer eller zoologer, men vi har også medlemmer som er det, vi kalder zooprofessionelle, men folk, der arbejder i zoologiske haver osv. Og så har vi en række støttemedlemmer, og det er bare mennesker, som ønsker at slutte op om vores aktiviteter.
Så skal jeg selvfølgelig lige sige, at man kan altid blive medlem, og det kan man gøre ved at sende kontingent til MobilePay. Og så for at vi skal kunne finde ud af, hvem der er blevet medlem, så skal man skrive sin e-mailadresse og kun e-mailadresse i kommentarfeltet, så kører det automatisk derfra. Så det håber vi jo, at der er nogen, der vil tage den opfordring. Formålet med vores aktiviteter, det har været fra starten af at engagere og oplyse og skabe interesse for naturbevarelse og biodiversitet. Og det ord biodiversitet har faktisk stået der alle 20 år, så jeg kan sige, at der er sket rigtig meget. I mange år har det jo været lidt et fremmed ord, men nu er det efterhånden blevet kommet ind i hverdagssproget, og det er vi jo rigtig glade for. Vi vil gerne netop være lidt mere synlige og sørge for, at der er synlighed omkring dansk engagement for naturbevarelse, men også lidt alle de danskere, som er ude og lave spændende ting omkring i verden. Og så også være et sted, hvor man kan skabe nogle internationale projekter og samarbejder. Og så har vi i efterhånden, tror jeg, 15 år også haft det magasin Habitat, som udkommer elektronisk 2 gange om året. Og det er et sted, hvor vi har rigtig mange spændende historier om dyr og deres levesteder. Niveauet er lidt over almindelige, hvad skal man sige, det brede publikum, sådan det svinger fra et lille bitte smule nørdet til meget nørdet. Så, men de fleste, hvis man har lidt interesse for natur, kan følge med. Et af de projekter, som vi har haft i gang i noget tid, det er et skildpaddeovervågning med Citizen Science, hvor vi har et samarbejde med nogen i Egypten, og hvor der bliver samlet billeder ind. Dykkere og snorklere og så videre i Egypten hjælper med at samle billeder ind, og så identificerer vi dem ved de mønstre, de har i hovedet, og navngiver dem og kan følge dem over tid. Og også i dagens kontekst er det jo for eksempel et rigtig godt emne til noget billedgenkendelse og machine learning. Og hvis der er nogen, der kender til nogen, eller noget, der kunne være interesseret i den udfordring, så hører vi meget gerne fra jer. Ellers så har vi lige indsendt et projektansøgning til SISU, som kommer til at handle om sådan noget human-wildlife conflicts med fokus på elefanter og en workshop i Namibia med nogle samarbejdspartnere, som vi har været i kontakt med over en årrække. Så det venter vi meget spændt på at se, om det bærer frugt. Og nu går vi stille og roligt over til teknologi og naturbevarelse. Jeg har taget det her slide med, fordi jeg sidste år var med til at lave sådan en faunaundersøgelse inde i Tivoli. Og hvis man kigger grundigt ned på græsset, så kan man se, at der står sådan en bakkefælde, som jo er den gammeldags måde at gøre det på. At drukne nogle insekter og samle dem op og kigge på dem der. Så derfor er jeg også nysgerrig på at høre, hvad noget af det nye teknologi kan gøre, fordi det var en ret lang og omstændelig og tidskrævende proces. Så det kunne være fedt, hvis der kom nogle nye metoder, der kunne gøre det lidt mere tilgængeligt. Og så tog jeg den anden med, fordi jeg lige i morges så en nyhed om, at der bliver lanceret sådan en helt ny digital tvilling af jorden, hvor man vil køre nogle simuleringer af primært klimaet, men alt det her med digitale tvillinger og supply chain tracking og tømmer tracking og alt det her, det er alt sammen data, som kommer i spil, når vi skal til at passe lidt bedre på
vores klode og vores naturværdier. Men nu er vi så nået til, hvor jeg gerne vil sige velkommen til Hjalte, og vi glæder os meget til at høre, hvad du har at sige, Hjalte. Yes, tusind tak, Ditte. Jeg prøver lige først og fremmest at dele min skærm her. Kan I se en skærm? Min skærm nu? Ja. Ellers må I råbe højt. Det gør det. Det er godt. Okay, jamen tak for invitationen, Ditte. Jeg har glædet mig meget til at komme og fortælle lidt om, hvad jeg render og laver. Nu er jeg blevet introduceret så fint, så det er nok ikke gået nogens næse forbi, at jeg hedder Hjalte. Jeg er biolog fra Aarhus Universitet. Jeg kommer fra en postdoc-stilling der, og har også lavet en Ph.D. på Aarhus Universitet. Og jeg har arbejdet en masse med at udvikle og anvende automatiske metoder til at overvåge biodiversitet. Især indsamling af data om planter og om insekter og om deres interaktioner, så bestøvning for eksempel. Og det har handlet rigtig meget om kameraer og om måder til at trække økologisk information ud af de billeder, som de kameraer kan tage. Så det er computer vision og deep learning. Så er jeg også stifter af den virksomhed, der hedder Techology, som arbejder på at udvikle nogle systemer til insektovervågning baseret på machine vision. Det fortæller jeg lidt mere om senere. I snakken her, så havde jeg forestillet mig, at jeg ville forsøge at overbevise jer om, hvorfor vi har behov for at automatisere noget af biodiversitetsovervågningen. Det er ikke sikkert, at der er så mange, der er uenige med mig, når nu de har meldt sig til det her foredrag, men lad os nu se. Jeg skal i hvert fald forsøge. Så vil jeg snakke lidt om, hvorfor kamera og machine learning kan være et godt værktøj til en del af den automatiserede overvågning. Så har jeg simpelthen taget 4 case studies med. Og som I kan se, så i tråd med Dansk Zoologisk Selskab, så er de foregået lidt forskellige steder rundt omkring i verden. Og min tanke med at tage det med, det var både at vise jer, hvor bredt noget af det her teknologi det er anvendt, og hvad det kan, men også forsøge at illustrere for jer, hvordan udviklingen har været i hvad man kan med computer vision og deep learning. For den udvikling, den er gået ret stærkt i løbet af de sidste år. Og så til sidst lidt om, hvad meningen med virksomheden Techology er. Men før jeg overhovedet går i gang med det, så har jeg simpelthen kastet mig ud i at lave et lynkursus i deep learning. Fordi jeg tænker, at måske er der nogen derude, som er super skarpe, og måske er der nogen, som ikke rigtig ved, hvad alt det her med kunstig intelligens og deep learning og det egentlig går ud på. Så her er der et minuts crash course i deep learning. Så foran jer kan I se et neuralt netværk. Det består af en masse neuroner. Det er de her farvede cirkler, og de er forbundet med hinanden, og så er der en side, hvor man kan putte noget data ind, og en side, hvor der kan komme noget data ud. Og i hver af de her neuroner, så bliver der lavet nogle beregninger. Det er faktisk for det meste noget ret simpel matematik. Og resultatet af den her beregning, det bliver givet videre til den næste neuron. Sådan et netværk kan man træne til at give nogle prædiktioner baseret på data. Så det kunne for eksempel være, at vi har lyst til at prøve at kende en svigerflue fra en hveps. Måske vil vi hjælpe mormor til, hvornår hun skal ud med fluesmækkeren, og hvornår hun skal lade den ligge i skuffen. Så kunne man forestille sig, at man vil regne ud, om man har fat i en svigerflue eller en hveps, baseret på nogle parametre. Det kunne være kroppens længde og hovedets bredde, og om man havde observeret individet på en blomst. Kan man træne en model, så kan man fange et individ og måle de her ting og smide det ind i netværket,
og så vil netværket forsøge at give en prædiktion på, hvad det egentlig er, man har fat i. Og det er sådan et meget simpelt neuralt netværk. Så er der et helt specielt neuralt netværk, der hedder et convolutional neural network. Og vi behøver ikke at gå nærmere ind i det, men som I kan se, så ser den sidste del ud som noget, vi lige har set, men den første del ser lidt anderledes ud. Og det er simpelthen fordi, det er lavet til at bruge billeder som input, i stedet for tekstdata. Så det fungerer super godt til billeder, og det er jo lige præcis det, vi er interesseret i. Så med sådan et netværk kunne vi nu træne på eksempler af det, vi er interesseret i at detektere i billeder. Så det kunne for eksempel være svirrefluer og hvepse. Så giver vi netværket en masse eksempler på de her billeder, hvor vi har vist den, hvor der er en svirreflue, hvor der er en hveps. Og hvis vi er dygtige, så ender vi op med et netværk, som vi kan give et billede, det ikke har set før, og så vil det forsøge at prædiktere eller detektere de objekter, det nu er trænet på, og klassificere dem. Så sådan nogle netværk her bliver selvfølgelig brugt rigtig meget i det arbejde, jeg laver generelt i alt, der har med billeder at gøre. Og de kan blive super komplekse. Og nu er vi i hvert fald sådan cirka på samme side, tænker jeg. Så tilbage til det første spørgsmål. Hvorfor automatisere biodiversitetsovervågningen? Jeg synes, at ham fyren her, Lyndon Estes og hans medforfattere, de viser det rigtig fint, formulerer det rigtig fint i den her artikel fra 2018. I artiklen har de kigget på en masse økologiske studier, og så har de prøvet at måle på, hvad for en skala observationerne i studiet er indsamlet i, og så hvad for en skala de økologiske fænomener egentlig foregår på. Så det kunne for eksempel være, hvor stort et område kigger man på, eller indsamler man data i, og hvor stort et område prøver man egentlig at sige noget om. Og de fastslår altså i det her studie her, at vi er ikke særlig gode i økologi til at studere økologiske fænomener på de skalaer, de rent faktisk forekommer på. Og det skal vi blive bedre til, hvis vi vil forstå de økologiske fænomener. Jeg tænker på det sådan, ligesom i alle andre områder af forskningen, områder vi gerne vil blive klogere på, så udvikler vi værktøjer, teknologi, til at hjælpe os til at studere fænomener. Det kan være fysik, eller kemi, eller biokemi, eller molekylær biologi. Alle de her områder, der foregår der intens udvikling for at blive bedre til at studere de fænomener, man har interesse i. Og det har vi altså også behov for i økologi. Man kan jo forestille sig et sådan fint landskab, som det I ser her, et lidt forvirrende et af slagsen. Det er altså ikke mig, der har lavet figuren. Og så tænke over, hvad for nogle økologiske fænomener, der forekommer. Og dem er der jo helt sikkert mange af. Og jeg tænker også, at vi kan blive enige om, at de nok forekommer på forskellige skalaer. Det kan være, at vegetationen her vil se anderledes ud hen over året, når sæsonerne de skifter. Og dyrene vil nok bevæge sig lidt over tid. Hvis man tog billedet her en time efter, så ville det nok se anderledes ud. Der ville måske være nogle andre dyr på billedet. Og det er jo nogle ting, som kan ændre sig over længere tidsperioder. Man kunne også gå endnu længere op og forestille sig, hvordan det ser ud om 10 år. Og man kan også gå den anden vej og forestille sig, hvad for nogle økologiske fænomener, der foregår på meget små områder eller på meget kort tid. Så det kunne for eksempel være interaktioner mellem dyr, mellem individer. Måske en parring eller bestøvning, eller måske bliver der nedlagt et rovdyr et eller andet sted. Sådan nogle ting kan gå meget hurtigt, men kan være meget vigtige for økologien i et landskab. Og vi har brug for noget værktøj til at studere de her fænomener på de skalaer, de forekommer. Og jeg skal lige love for, at der er altså masser af den slags værktøjer. Der bliver brugt rigtig meget i økologisk forskning, og vi bliver altså bedre og bedre til det.
Så måske har vi taget artiklens ord for gode varer, fordi der foregår rigtig meget udvikling i den retning her. Så det er fantastisk. I kender garanteret noget af det, der bliver vist her. Mikrofoner kender de fleste jo. Man kunne godt forestille sig, at man kunne bruge mikrofoner til at detektere forekomsten af fugle for eksempel. Måske endda klassificere, hvilke arter der er i området. Man kunne bruge kameraer til at detektere, om en given art forekommer i området, eller måske tælle antallet af individer af den art i området, eller detektere en adfærd, man er interesseret i. Så der findes altså sådan noget teknologi. For at flytte fokus over til noget af det, som jeg så har beskæftiget mig med. Måske skal jeg lige sige, at fælles for alle dem her er, at de hjælper os til at observere ofte og længe og små detaljer og store områder. Altså, vi kan tage mange prøver over tid, vi kan kigge mange gange, eller meget ofte. Vi kan kigge i lang tid, observere i lang tid over hele sæsoner, eller over en årrække. Vi kan observere små detaljer, små områder, og vi kan observere store områder. Og lige præcis det her, det har vi brug for, når vi er interesseret i insekterne, og især når vi er interesseret i bestøvere, som jeg har arbejdet en del med. Så I kan jo se her, at den her interaktion, den foregår ret hurtigt. Det her insektbesøg, det sker ret hurtigt. Så hvis vi er interesseret i at blive klogere på, hvordan sådan noget det foregår, så skal vi observere ofte. Vi skal kigge meget ofte for at fange sådan et besøg her, fordi det sker hurtigt. Hvis vi vil blive klogere på, hvordan dynamikkerne ændrer sig over en sæson for eksempel, så er vi nødt til at kigge en hel sæson. Og hvis vi vil blive klogere på detaljerne, det kunne være, at vi gerne vil kende arten af planten, der bliver besøgt, eller arten af insektet, der besøger, eller måske måle på en eller anden specifik adfærd, så skal vi kunne se de små detaljer. Og hvis vi vil sige noget om store områder, hvordan ser det her ud i et større perspektiv, så er man nødt til at kunne kigge i store områder, eller kunne måle mange steder på en gang. Og det bringer mig til første case study. Så det her, det er noget arbejde, som blev lavet helt i starten af min PhD. Så vi er i Grønland, og faktisk er vi en del flere steder end Grønland, men de resultater, jeg viser jer her, de er fra Grønland. Vi satte en masse meget simple og billige timelapse kameraer op. Rigtig mange forskellige steder, mange arktiske lokaliteter. Og de her kameraer, de kiggede ned på området nedenunder dem og tog billeder af to forskellige blomsterarter af dryas. Og det gjorde de meget ofte hver 10. sekund eller hvert minut, og igennem hele sæsonen og også over flere år. Og det første, vi var interesseret i, det var faktisk at sige noget om blomsterne. Kunne man bruge billederne til at blive klogere på, hvornår sker blomstringen, hvordan er fenologien af de her dryas, og hvordan udvikler den sig over en sæson, og kan man sammenligne forskellige områder. Så det første, vi gjorde, det var selvfølgelig at bruge et af vores convolutional neural networks og træne en model til at genkende de her blomster. Og fordi at vi jo har mange billeder af et område, vi tager billeder igennem en hel sæson. Hvis man så smider sådan en model på en hel række af billeder, så får man et fint overblik over, hvordan blomstringen den rent faktisk sker igennem sæsonen. Og I kan jo forestille jer, hvis man skal indsamle sådan noget data med manuelle metoder, så kræver det jo, at man for eksempel besøger området hver eneste dag, hvis man skal tegne sådan en graf her, og tæller blomsterne. Og det skal man jo så gøre i alle de områder, man nu har kameraer i. Så der er en god fidus i at kunne indsamle noget af det her data på en anden måde, hvor man ikke har behov for at observere direkte.
det var blomsterne. Vi fandt ud af, at vi godt kunne sige noget om fenologien, men egentlig så var vi også interesseret i, om der kom nogle besøg til de her blomster, om der rent faktisk var noget insektaktivitet. Og I kan se, her er der en lille video, som viser nogle timer under sådan et kamera her. I kan se nogle af blomsterne, der sker der lidt aktivitet i. Det er insekter, der besøger de forskellige blomster. Så ud fra sådan en video kan vi jo se, at der er der i hvert fald et eller andet, der foregår noget. Men vi vil selvfølgelig gerne kvantificere det. Og på det her tidspunkt, der havde vi altså ikke noget data til at træne en model, som kunne hjælpe os til at finde de her insekter automatisk. Og så måtte vi jo finde på noget andet. Og det nemmeste svar, det var jo at kigge billederne igennem selv for at finde de her insekter. Men der var jo som sagt ret mange billeder. Vi tager billeder meget ofte, vi har mange kameraer, og før vi så os om, så havde vi mange millioner billeder at kigge igennem. Så det gik ikke at kigge dem igennem selv, så var jeg aldrig blevet færdig med PhD'en. Så vi kiggede til Citizen Science. De var også lige inde på nogle Citizen Science-projekter, og det er faktisk en af grundene til at have taget det her med. Jeg tænker, at der garanteret er nogle af jer, der er aktive Citizen Scientists, så måske er der også nogen, der har været med i det her projekt. Så vi brugte vores blomsterdetektionsmodel til at finde en masse blomster i en masse billeder. Næsten 4 millioner blomster blev det faktisk til. Og så lavede vi sådan nogle små collager her med 4 blomsterdetektioner i hver. Så gik vi på nettet og ind på Zooniverse, som er en stor Citizen Science platform. Og så oprettede vi et projekt, vi kaldte Pollinator Watch, og uploadede alle vores mange collager, og bad brugerne på platformen om at svare på det simple spørgsmål, om de så nogle bestøver i det billede, de nu kiggede på. Og vi var ret spændt, vil jeg sige, da vi gik i gang med det her projekt, fordi vi var selvfølgelig nervøse for, om der var nogen, der gad at sidde og kigge alle de her billeder igennem for os. Det er sådan lidt trættende, kan jeg godt sige, for jeg har en del erfaring i det. Når man har kigget de første 100 igennem, så begynder man at blinke lidt med øjnene. Så ja, vi var spændte på, om der var nogen, der havde mod på at hjælpe. Og det må man sige, der var. Faktisk så i løbet af ret kort tid, så blev udfordringen at nå at producere data nok til de her frivillige på Zooniverse og få det uploadet hurtigt nok til platformen, fordi de var bare sultne, og de var dygtige, og de var hurtige. I løbet af det her projekt, så fik vi lavet næsten 4 millioner annoteringer, altså 4 millioner svar på det her spørgsmål, om de så nogle bestøver i billederne. Og der var lidt mere end 4.000 frivillige, som svarede på det her spørgsmål. Så det var ret fantastisk, at de ville hjælpe os med det. Og vi fandt også nogle bestøver. Her har jeg taget nogle af de store med. Altså dem, som er ret tydelige i blomsterne. I kan se nogle svigerfluer og mariehøn og sådan lidt forskelligt. Til højre, der er der besøg der er sket om dagen, og til venstre nogle besøg, vi har fundet om natten. Så lidt over 3.000 detektioner med besøg i, og det er altså i næsten 4 millioner blomsterdetektioner. Så der kan man jo, der får man bekræftet, at det er vigtigt at kigge ofte og længe, hvis man skal måle på den her interaktion. Der er stadigvæk fuld gang i det her data her. Jeg har lige prøvet at vise jer noget af det, man for eksempel kunne kigge på. Så her der er sådan lidt et halvkomplekst plot. I har tid på x-aksen, altså day of year, og så hver grå vandrette streg, det er en enkelt blomsts levetid, altså fra den springer ud til den visner. De gule vertikale søjler, det viser, hvornår det er dagtid. Og allerede hvis man kigger på blomsterne, så husk at her er det de individuelle blomster, så vi har simpelthen tracket hver eneste blomsts liv. Så kan man se, at der er faktisk noget variation i, hvornår en blomst den blomstrer hen over sæsonen. Og så kan man se de røde prikker.
Hver rød prik er sådan en detektion, hvor der er fundet et af de her store insekter i. Og de fleste blomster, de får altså besøg, eller vi finder besøg til de fleste blomster. Der er nogle enkelte, vi ikke gør. Nogle for mange, nogle for få. Og nogle dage er der rigtig meget aktivitet. Når der er mange prikker inden for en dag, så kan det være mange besøg. Det kan også være et besøg, der har varet over længere tid. Og så kan man se nogle dage, hvor vi faktisk ikke fandt nogen besøg til nogen blomster. Og det var tilfældet i større områder, altså i flere kameraer. Så der har nok været, vejret har nok ikke været til insekternes flyvende den dag. Jeg har taget et lignende plot med fra et andet år, fra et andet plot, fra et andet område. Og der kan I se, at blomstringen den sker noget tidligere i det år. Og man kan også se, at lige i det her plot, lige under det her kamera, der var der flere blomster. Og faktisk også ret mange, som ikke fik nogen besøg. Så det er så sådan noget, man kan dykke ned i. Jeg har lige haft en bachelorstuderende til at arbejde med noget af det her data, eller bachelorprojekt i det. Og han kunne for eksempel vise, at sandsynligheden for, om de her blomster, de enkelte blomster, de satte frø, det kan man se i billedet, om de gør. Den sandsynlighed, den afhang af, om vi detekterede besøg til blomsterne. Så det viser jo lidt om, i hvilken detaljegrad man faktisk kan indsamle økologisk information, når man bruger de her teknologier. Næste case, natsommerfuglene i Schweiz. Samme kamera og samme metode, men nu på en bjergside i Schweiz. Og nedenunder kameraerne er der nu blandt andet rødkløver. Og vi brugte egentlig samme metode. Vi kiggede på de enkelte blomster her, og kiggede på, hvad der besøgte rødkløveren. Og ikke så overraskende fandt vi, at humlebierne besøgte rødkløver. Og det er man godt klar over. Men det, der var lidt mere overraskende, det var, at når nu kameraerne stod der, så kunne vi lige så godt kigge om natten også. Der er ikke nogen, der skal hjem og sove, så vi kan lige så godt observere i løbet af natten. Og der fandt vi faktisk, at der var natsommerfugle, som besøgte rødkløver, og vi kunne vise, at det tyder på, at de her natsommerfugle faktisk bidrager til bestøvningen af rødkløver. Og jeg synes, det er et ret sjovt studie, fordi forklaringen på, hvorfor vi ikke vidste, at de her natsommerfugle, de besøger rødkløver, det er nok fordi, at vi ikke har kigget. Fordi at vi er ikke så tit ude og kigge på de her blomster om natten. Og oven i det, så fandt vi faktisk, at natsommerfuglebesøgene var meget koncentreret i tid i forhold til humlebierne. Deres besøg var bredt ud over sæsonen i langt højere grad. Så selv hvis man beslutter sig for at gå ud og indsamle noget data om natten, så er det altså ikke sikkert, at man vil opdage, at man vil finde nogle natsommerfugle. Så ja, et andet eksempel. Næste case. Nu er vi i Aarhus, og vi kigger på grønne tage. Det her, det var noget af det første, vi lavede, hvor vi viste, at man kunne bygge nogle lidt mere avancerede kamerasystemer, som kunne stå og køre af sig selv, indsamle data autonomt. I kan se ned i en af de her kamerakasser ude til venstre. Så der sidder kamera, men der sidder også en computer og lidt andet teknologi, som gør, at vi kan tage billeder, men vi kan også analysere billederne lokalt. Vi kan køre en machine learning model. Her en, der var trænet på de arter, I ser nederst. Nældens takving og dobbeltbåndet svigerflue, stenhumle og lidt forskelligt. Så kameraerne her, de kan altså stå og observere, og når der er aktivitet, så kan de detektere og klassificere, hvad der besøger blomsterne nedenunder til en eller anden grad. Et af billederne fra kameraerne ser her til venstre, det er ikke særlig god opløsning, men sådan ser det altså ud i figuren, så det må vi lige have fat i første forfatteren
om at brokke os lidt over. Men jeg håber, I kan se, at der i hvert fald er et billede af noget sedum. Måske kan I også se, at der er en rød firkant med en honningbi indeni. Så det er sådan, det ser ud for kameraet. Og det detekterer sådan et honningbi-besøg til en blomst. Og til højre kan I se alle detektioner, der blev lavet i løbet af en vilkårlig dag for det her område her. Jeg kan se, at der er masser af aktiviteter af honningbierne omkring de her gule blomster her. Og faktisk så kunne det her system, der lavede vi også en tracking-algoritme, så vi kunne se, hvordan insekterne de bevægede sig ned under kameraet. Så I kan se et eksempel på det i videoen her. Det er jo, det kan være interessant i forhold til adfærd, hvor længe besøger et individ blomsterne, hvordan bevæger det sig imellem blomsterne. Og det er også interessant i forhold til at måle på unikke besøg. Hvis man detekterer et individ i flere billeder, så er det ikke sikkert, det er et unikt besøg. Det kan jo være den samme bi, der sidder i blomsten over længere tid. Og det her, det kan få os tættere på at måle på unikke besøg. Det data, man får ud af det, kunne for eksempel se sådan her ud. Så her er der vist noget af det sådan lidt mere rumlige data. Så detektioner af de her forskellige artsgrupper og deres tracks for 4 forskellige måneder i sæsonen. Og for eksempel kan man jo se ret tydeligt, synes jeg, i honningbierne i august, hvad det er, de egentlig koncentrerer sig om. Man kan se, at deres besøg og deres detektioner svarer altså rigtig godt overens med der, hvor der er en ressource at komme efter, hvis man kigger på billedet ude til venstre, som er et billede fra august. Man kan også se, at der sker noget over sæsonen. Der er ikke ret mange humlebier og sommerfugle, for eksempel i juni. Der er en del svigerfluer, og dem er der så til gengæld ikke så mange af i august og september. Så der er altså både noget på sådan den rumlige skala, og noget på den tidslige skala, man kan blive klogere på. Vi prøvede også at kigge på, hvordan dynamikken er hen over dagen. Så her har vi kigget på samtlige detektioner over sæsonen, men hvordan de er fordelt over dagen. Og blandt andet kan I se, at der er stor forskel mellem honningbier og svigerfluer. Og det er jo ret interessant, at honningbierne ser ud som om de kommer senere på dagen, og svigerfluerne tidligere på dagen. Hvis man er interesseret i konkurrence, så kunne det jo være noget at dykke ned i. Det kan også være, at det er noget med adgang til ressourcer, eller temperaturen, eller noget andet. Men et ret interessant signal, synes jeg. Så er vi på case 4. Nu er vi i Singapore, og det her havde jeg faktisk ikke taget med i starten, men så for et par timer siden, så tænkte jeg, I skal sgu også lige se det her. Det er noget ret sjovt arbejde, vi har været med til. Der er en stor konkurrence, der hedder X-Prize, og X-Prize Rainforest-delen af den konkurrence, den går ud på at forsøge at indsamle data fra et stort område i regnskoven, 1 gange 1 kilometer, med teknologi, og med den hage, at man må ikke gå ind i området. Der må ikke være nogen mennesker i området, så man skal sende teknologien ind, fjernstyret eller autonomt. Der er jo $10 millioner på højkant i den her konkurrence her. Og det her, det var så semifinalen i Singapore, som vi deltog i som en del af et større hold. Og i den konkurrence, der var der blandt andet, I kan se den til højre her, sådan en lille fjernstyret rover. Og den havde en lysfælde på sig, som skulle tiltrække natsommerfugle. Og faktisk sommerfugle generelt, for der var også noget lokkemiddel på. Tanken var så, at vi skulle detektere og klassificere, når der kom besøg til den her lysfælde. Så der sprang vi ud i, eller jeg ud i, at træne en model til det. Jeg har lige lavet et screenshot inden fra den hjemmeside, I kan se til venstre. Fordi at modellen, den lagde jeg ud på den her platform her. Så
så man kunne bruge den online. Faktisk kan I selv gå ind og lege lidt med den. Og det sjove ved den her konkurrence, synes jeg, var, at man kan altså ikke forberede sig særlig godt, fordi man er ikke klar over, hvor semifinalen skal foregå før meget sent. Så man er nødt til at bruge andre metoder til at blive klar til at gennemføre konkurrencen. Så det her, det er nogle modeller, som er trænet på offentligt tilgængelige data. Så den kan I gå ind og lege med, hvis I har lyst til det. Og så til sidst lidt om, hvorfor så starte en virksomhed. Jeg er sikker på, at vi er enige om, at de her insekter, de er altså vigtige. Til gengæld så er de i nedgang. Rigtig mange af dem, det går ikke særlig godt med insekterne. Og oven i købet, så er de svære at overvåge. De er mange, de er små, de er hurtige i deres interaktioner med omverdenen, som vi lige har set sker hurtigt. Og de er diverse, der er mange forskellige arter. Og så er deres forekomst meget varierende over tid, over døgnet, over sæsonen. Og det gør jo, at hvis man nu gerne vil gøre noget godt for insekterne, så er det ret svært at måle på, om man er dygtig eller ikke dygtig til det. Og det er jo lidt ærgerligt. Samtidig så kan vi se, at behovet for rent faktisk at måle på de her ting, det stiger. Det gør det især politisk. Der er god skub fra EU og også globalt i forhold til, at vi skal til at overvåge biodiversiteten i højere grad, og især insekterne i højere grad. Og blandt andet ser vi jo ind i, at virksomhederne skal til at overvåge deres påvirkning på biodiversitet og rapportere den og dokumentere deres hvordan de undgår at have for negativ en påvirkning på biodiversiteten, eller hvad de gør for at fremme den. Og så sidder man jo som forsker og udgiver artikler på sådan noget teknologi her, og siger, at det kan være meget vigtigt i biodiversitetsovervågningen. Men mit indtryk er, at de her metoder, de er altså meget komplekse, så der er ret langt fra at udgive en artikel, hvor man viser, hvad man kan teknologisk, til at der er nogen, der rent faktisk kan anvende det ude i samfundet. Dem, der skulle være slutbrugerne, de har for det meste ikke mulighed for rent faktisk at implementere de her løsninger. Og oven i det, så har de nok svært ved at følge med i, hvad der sker derude. Udviklingen går sindssygt stærkt. Det prøvede jeg også at demonstrere lidt for jer med de her case studies. Jeg kan sige, at da jeg startede på min PhD, der havde vi altså førende computer scientists med. Nogle af de førende forskere i verden, og der var vi faktisk ikke sikre på, om vi kunne, om det overhovedet kunne lade sig gøre at detektere de her blomster altså præcist nok til at forstå blomsterfenologi. Og ja, nu arbejder vi med hierarkiske modeller til at klassificere til forskellige taksonomiske niveauer. Vi kan producere træningsdata, syntetiske træningsdata, så de insekter, I ser nederst til venstre, det er falske insekter, som en model har lavet, og det er endda noget tid siden, så det er sikkert blevet bedre siden. Og vi begynder at få de her store multimodal modeller, som man kan kommunikere med, og som kan forstå mange typer af data. Og det ved I jo helt sikkert, hvis I læser nyhederne en gang imellem, at det er stukket helt af med den udvikling. Så det er jo interessant, at udviklingen den hammer der ud af, men det er svært for dem, som rent faktisk skal bruge teknologien og implementere det. Så det er noget af det, den virksomhed, jeg har stiftet, arbejder på. Så vores hovedopgave lige nu, det er udviklingen af det her intelligente kamerasystem, baseret på machine vision, som man kan stille ud i felten, og så kan det autonomt overvåge insektaktiviteten, kigger på, om der er nogen besøg. Jeg plejer at kalde det en moderne gul klisterfælde. Så der sidder et machine vision kamera med høj opløsning i, og en hurtig computer i, og systemet kan detektere, når der kommer et besøg, og klassificere besøget, og indsamle data, som bliver uploadet til skyen, og så kan man tilgå sine data i sit dashboard, og man kan fjernstyre systemet, og man kan
præsentere sine resultater af den her overvågning visuelt. Så det er det, vi arbejder på fuld knald på lige nu. Og tanken er selvfølgelig, at for det første, så kan man stille system ud, og så kan man som sagt præsentere resultaterne. Det ser vi en del interesse i, at der er nogen, der gerne vil vise for deres kunder, eller for deres besøgende, eller for deres medarbejdere, hvad resultaterne af sådan en overvågning her egentlig er. Hvordan den egentlig ser ud. Og det er jo fordelagtigt, når man gør det med kamera, fordi så kan man få noget visuel information og visuel præsentering af, hvad det er, man ser derude. Og så kan man selvfølgelig syntetisere noget af det her data, jeg har vist jer, noget af det, man kan kigge på. Det kan man syntetisere over en sæson for eksempel, og se, hvordan ser det ud i et område, og hvordan adskiller de forskellige områder, de forskellige systemer sig, og hvordan foregår udviklingen over tid. Så det er tanken bag virksomheden. Og der er fuld knald på nu, og jeg skal sige, at jeg har lige fået støtte fra Innovationsfonden, så det gør altså, at vi kan skrue lidt op for udviklingen og teste de her systemer i den her sæson. Så det er super spændende. Og det var faktisk det, jeg havde at sige. Jeg tror, der er lidt tid til spørgsmål, så hvis der er nogen, der stadigvæk har lyst. Det er der. Tid til. Der er kommet et spørgsmål i chatten fra Anne, og ellers så tænker jeg, at man kan prøve at række hånden op, og så kan vi se, hvis man har lyst til at gå på med kamera, og så åbner jeg for mikrofonen. Så Anne spørger, hvad koster systemet, og hvilke færdigheder skal man have for at kunne omsætte data til resultater, for eksempel i form af antal arter. Jeg åbner lige chatten her, så jeg skal følge med. Tanken er, at man ingen færdigheder skal have. Det er sådan set netop ideen bag det her, at dem, der skal have færdighederne i forhold til at omsætte data til noget information, man kan bruge i afrapportering eller formidling, eller hvad det nu kan være, de færdigheder, de skal ligge hos virksomheden. Hvad koster systemet? Det er der ikke rigtig nogen fast pris på. Lige nu så er vi lidt heldige at have noget støtte, så der er nogen, der får systemet til en reduceret pris, men til gengæld afprøver de her prototyper. Vi bliver klogere på, hvad vi kan og hvad vi ikke kan. Og det er ret forskelligt, hvad folk egentlig vil have ud af det. Der er nogen, der skal have hård data til afrapportering, og der er nogen, der er helt ligeglade med den del, men bare vil have et dashboard i receptionen, som står og kører. Så det er der ikke helt nogen fast pris på. Hvis jeg lige skal give et slag på tasken, så kunne man måske gå ud fra 30.000 for en sæson for et system. Men det kan nå at ændre sig alt efter, hvad man egentlig har behov for. Og hvor mange insekter kan vi skelne imellem, kan se Dennis spørger om. Jamen det kommer an på hvad for noget træningsdata vi har arbejdet med, og hvad for nogle områder vi arbejder i. Vi bruger sådan en hierarkisk tilgang til det, så det handler om at detektere, når der er et besøg, og så klassificerer vi til et højere taksonomisk niveau, så nærmest til orden, men nogle enkelte i lidt finere detaljegrad. Og så derfra klassificerer vi på artsniveau. Og jeg vil udtale mig helt konkret om et tal, fordi at det er noget af det, vi finder ud af, når vi tester prototyperne. Jeg kan godt snakke om tidligere resultater, om hvad vi ser i forskningen, men det stemmer ikke helt overens med det her system. Der er sket en masse opdateringer på det her system, som vi aldrig har været i nærheden af i forskningen. Meget bedre kamera, meget bedre modeller, bedre computer, alt er sådan set Rolls-Roycen. Så forhåbentlig så gør det også noget ved hvad vi rent faktisk kan.
Men i princippet så, altså, jeg har jo trænet modeller med hundredvis af arter, og der er også nogen, der træner modeller med tusindvis af arter. Men det, der er interessant, er jo at indsamle data, som man så kan validere efterfølgende. Og det er noget af det, som jeg synes er super fedt ved den her vision-baserede tilgang. Hvis vi siger, at en art er en art, så kan man se, om det er tilfældet. Man kan sætte en ekspert til at kigge på det, og man kan validere det, og man kan formidle, at det er korrekt, eller man kan afvise det, hvis det ikke er korrekt. Ja, og nu vælter spørgsmålet ind, så nu må jeg hellere lige fatte mig i korthed. Hvis systemet kunne kvantificere, hvor mange individer per art gruppe det registrerer. Nej, altså det er jo det er sådan et generelt problem med de her metoder, eller en generel udfordring, fordi at det samme individ kan godt besøge systemet flere gange, som jeg også var inde på tidligere. Der er så, jeg tænker, man skal se det som insektaktivitet og ikke abundans, men der er så statistiske metoder til at komme frem til nogle tal for abundans, så det er sådan set ikke helt umuligt. Og der foregår også nogle ret spændende ting i den retning. For eksempel så kender jeg en, der i forskningsverdenen, som lige nu arbejder på at kigge på hvad kan man sige, sådan retention time, altså hvor lang tid sidder arterne i systemet, eller på systemet, og hvordan varierer det imellem arter, og det kan man faktisk bruge til at komme med et mål for, jamen hvis det ligger uden for det, så er det nok flere besøg eller færre besøg. Det kan man ligesom bruge til at korrigere det, man indsamler. Der foregår sindssygt meget, og vi er selv i gang med lige præcis den udvikling. Så vil jeg lige hurtigt sige, at faktisk så kender jeg også en, som arbejder, altså har vist, at man kan ud fra billeder kan genkende sommerfugle på individniveau. Så ikke engang kun på art, men helt ned på individ. Og det er også noget af det, som vi har på tegnebrættet. Kunne man tage en sommerfugleart og så genkende individerne fra hinanden, sådan lidt sådan en catch and release tilgang. Og det vil selvfølgelig gøre, at man også kan tælle, hvor mange individer man så har af den art. Er der nogle miljøer, jeg tænker, teknologien ikke er egnet til? Altså, ideen bag designet af det her system er, at det skulle være så kraftfuldt og så lille formfaktor og let som muligt. Så det er designet på en måde, så det kan monteres på mange forskellige måder, og det kan monteres mange forskellige steder. Så vi vil gerne have et system, som hvis man vil smide det på et grønt tag, så kan man det. Hvis man vil smide det i et naturområde, så kan man det. Men hvis man vil smide det op i et træ, så kan det altså også lade sig gøre. Det er ikke en container, der er behov for. Strømforsyningen er adskilt fra selve systemet. Så hvis det for eksempel er solpanel, så kan man have det adskilt fra systemet, og så kan man montere det et eller andet sjovt sted, man nu synes, det kunne være interessant. Så jeg ved ikke, er der nogen miljøer, jeg tænker ikke, at det skal under vand lige nu, altså regn er fint, men nok ikke i havet, men ellers så spørg, så må du gerne spørge mere ind til det, end hvis der er noget specifikt, du tænker på. Kunne det tænkes, at alt data kunne samles i et fælles repository, altså så data på en nem måde var tilgængelig for alle brugere? Ja, helt sikkert. Det kommer jo lidt an på, hvem der er slutbrugerne. Der er jo nogen, som ikke er så glade. Vi er sådan set glade for at dele data, men der er nogen, der ikke er så glade for at dele det data, der for eksempel bliver indsamlet i deres område. Men lige nu arbejder jeg faktisk på at have nogle systemer ude, som man får adgang til, når man har sit eget system, så man har noget at sammenligne med. Så man behøver sådan set kun et system, og så har man nogle andre systemer rundt omkring, som man kan sammenligne med. Det ligger lidt ude i fremtiden, men det er noget af det, vi arbejder på. Og så kan man selvfølgelig vælge, hvis man skal have et system op, at det vil man altså gerne dele. Og man kan få rådata, hvis man har lyst, og man kan også lade være, hvis man ikke har lyst. Og infrarød i mørke... Ja, en lille smule har jeg arbejdet med det, men ikke lige i den her sammenhæng. Faktisk så sidder der en lysring omkring pladen, som kan lyse systemet op, både for at kunne tage billeder om natten,
men også for at kunne lokke natsomfugle og den slags til i løbet af natten. Og vi er også nu ved at få udviklet en UV-lampe, som man kan montere på toppen. Det er noget, vi også har en del erfaring med fra forskningen. Så det arbejder vi også på, så man kan lokke insekter til fra lidt større områder. Er der nogle grupper af flyvende insekter, som systemet vil være mindre egnet til? Ja, altså med de gule klisterfelt, de gule plader generelt, så ser vi faktisk ret stor aktivitet. Der er rigtig mange arter, som bliver lukket til de her systemer, men der vil jo være nogen, som går udenom dem. Så det kommer lidt an på, om det er en eller anden specifik art, man er interesseret i. Så skal man overveje, hvordan man vil gribe det an. Tanken her er jo, at det er et standardiseret system, så det kan godt være, at der ikke er nogen, der går på, men det er ens for alle, kan man sige, så derfor kan man sammenligne områder. Ligesom at det ikke er alle arter, som går i en malaisefælde, eller som falder i en gul kop med et glykol i bunden, eller hvad det nu kan være. De her systemer, eller de her baggrundsplader, dem kan man faktisk printe, eller vi kan printe hvad som helst på, og vi har også nogle ret komplekse baggrunde, som vi også prøver af for at se, hvordan adskiller det, man indfanger sig, når man bruger de forskellige baggrunde. Og så faktisk er vi også ved at udvikle en smart blomst, en falsk blomst, som kan som kan udskille for eksempel sukkervand på faste tidspunkter, eller man kan trigger det i dashboardet og sige, nu skal du give sukkervand, for eksempel for at tiltrække nogle af sommerfuglene, eller blive bedre til det. Nu tror jeg, var jeg igennem alle dem på chatten. Ja, det var godt gået. Og super, super spændende. Altså virkelig. Så det synes jeg var meget oplysende, og det går jo, som du siger, super stærkt. Så det kan være, at vi skal have besøg af dig igen om et års tid og se, hvordan det går. Ja, endelig. Ja. Altså, jeg kan sige, at vi tester som sagt de her systemer med nogle udvalgte kunder og samarbejdspartnere i den her sæson. Så hvis man er interesseret, så skal man endelig bare skrive, eller hvis der er et eller andet specifikt område, man tænker på, så rækker man bare ud, og så kan vi diskutere, hvordan det kunne se ud. Og ja, hvis man er interesseret i sådan noget teknologi her generelt, endelig bare ring eller skriv, så tager vi bare en snak. Ja, jamen, super fedt. Og så vil jeg sige, som biolog, der lige har trasket rundt, godt nok ikke i gummistøvler, sådan, men jeg synes virkelig også, det er tydeligt, når man så ser, hvad der er muligt her med de her hyppige observationer, når man er ude og lave transekt, eller altså det er jo ekstremt begrænset, hvad man kan fange på den måde. Så det er jo sådan lidt next level, vi kan gøre på den her måde, og det er derfor, jeg synes, det er virkelig spændende. Det, helt sikkert. Ja, og så jeg tænker, det er sådan, at der er ikke nogen teknologi, der er perfekt, men jeg ser det sådan, at vi er nødt til at spille på alle de heste, vi overhovedet kan, for at blive klogere på det her. Og altså med de her kameraer, så har vi jo for eksempel set, at de gule klisterfælder, man sætter ud, og man så kommer og henter en uge efter, og så tæller man, hvad for nogle arter der er der på. Dem kan kragerne altså rigtig godt lide som madpakker. Det kan vi se under kameraerne. Så når vi sender biologen ud, så ser det altså ikke ud, som det gjorde på et tidspunkt. Det samme med alle mulige andre systemer. Det er svært at få nøjagtige tal, altså for hvad der foregår derude. Teknologisk udvikling er vigtig i den retning, synes jeg. Og jeg tænker også, fordi det var faktisk lidt en bekymring i forhold til de undersøgelser, vi lavede inde i Tivoli, fordi jeg var lidt bekymret, om der var nogen, der så begyndte at blive sure over, at vi jo slog dyrene ihjel for at tælle dem, ikke? Og det tænker jeg, det er jo også en, man kommer udenom på den her måde. Ja, præcis. Og den diskussion har vi også med mange, helt sikkert. Og det er jo også i det hele taget ret sjovt, at
man indsamler en masse dyr, og så udtaler man sig om abundansen i et område, men man har lige slået alle de dyr ihjel, man har indsamlet det. Men det er jo fordi, at altså, vi gør det bedste, vi kan man sige, som biolog og som økolog. Super. Jeg kan se, vi skal til at runde af, og der er også et par, der siger tak. Jeg deler lige her i chatten, hvis jeg nu også lige kan komme til den her. Hvor man kan skrive sig op, hvis man er interesseret til at blive inviteret til den her type foredrag i fremtiden. Og ellers så sætter jeg lige slutsliden på, og så siger vi rigtig mange gange tak. Det var super spændende. Det var lige det, jeg havde håbet. Jamen, det var da godt. Ja. Så tak for invitationen. Fornøjelse. Ja. Hej. Hej.